Har du startet? Vi er i gang. Den er i gang, når den ikke lyser rød. Jo. Bare sørg for, at den ikke kommer ind i sivende. Det tror jeg, den er nu. Så bare giv den lidt. Ikke ryk for hårdt, bare sådan lige så stille. Ja. Prøv at se der. Ja, det er en gød. Det ligner det kraftedende. Woohoo! En anden gæde. Så bare ikke. Det kan også være der. Hold kæft, det var heldig 2 sekunder efter, der rammer vandet, så var jeg godt død. Bare sørg for at køre den træt. Rigtig træt. Så vil vi gæde også bide på super spinderne. Hvorfor vil den så langt ind? Du kan se, den er godt krogt jo. Den skal jo, den sidder lige i kanten. Ja. Jeg skal have en trofæfoto bagefter. Det er det. Hop den af der. Nej. Den er det stadigvæk. Det er en gedde. Kom så. Den lige løfte den. Ja. Det er lige fået, så den, den er dernede nu. Ja. Lige fået solgt den bare ud. Ja. Det er en pæn en, den der. Jamen, så blev det da en god dag alligevel, og solen skinner og kaffe. Ja, så ved man da, hvem der skal gå hjem. Ja, jeg er sgu ligeglad, om jeg skal gå hjem, hvis jeg får den derind. Nå, så hvis Michael han skriver eller ringer, så kan jeg sige, ja, jeg fik det, fisket bare efter givet. Tag den. Skal jeg slukke for det her nu, og så begynde at tage den op? Jeg er bare lige gør det, så er du klar med net.